Og jeg kørte en kilometer siden det var tændt sidst, og nu kommer vi ind til Kanya, hvor vi skal dreje til højre lige om lidt. Torvet. Drej lige her til højre. Hvis vi kigger til venstre, så er der et skilt af nedlagt restaurant. Vi kører ned der. Vi skal lige ind og snakke med Nikos. Han bor derinde med sine 13 hunde.